hvis uddannelsestilbuddet var her. Vil du så uddanne dig her i Horsens? Det tror jeg helt sikkert godt, jeg kunne finde på, fordi jeg er rigtig glad for at bo her i Horsens, og jeg synes, der er nogle gode muligheder for os unge. Det vil helt klart. Altså, jeg har mit liv her i Horsens, jeg har min familie, mine venner, alle mine kontakter her i Horsens. Så hvis at det rigtige uddannelsestilbud for mig, og ordentligt uddannelsestilbud også for mig her i Horsens Kommune var der, så vil jeg ikke have noget problem med at blive i Horsens Kommune og uddanne mig her i kommunen. Nej, så er jeg helt sikkert stadig tage til København, for jeg synes, at det er vigtigt det der med at få erfaring uden for sin egen by. Jeg vil rigtig gerne blive i Horsens, men når det jeg sådan godt kunne tænke mig, det ligger i en anden by, så bliver man nødt til det. Det vil jeg i hvert fald helt sikkert. Det vil være nemmere. Jeg kan bedre lide Horsens, jeg kan lide Aarhus. Det er for stort for mig. Horsens er lige tilpas. Jeg vil helt sikkert blive her og læse, hvis der var mulighed for det.